Hej drenge. Hej, hvad er jeg? Hej. Zip. Har du noget ild? Ja, det kan du tro. Kan du ikke lige holde den her? Ja, skal du varsle, eller hvad? Så er det tændstikker. Kan du holde den her? Er det mig, du snakker til? Ja, Ja, det kan jeg da godt. det var da dejligt. Ja. Nå, klokken er også ved at være mange. Pyha, jeg tror, jeg er ved at være færdig. Ja, Hvad gør jeg her? kan du holde her? Ja. Tak. Nå, vi ses, dreng. Hej hej. Hej. Og vi vil vist også være færdige. Så Ryster lige. Yes, timer. Hej. Hej.